Hej og velkommen til Den Blå Angoras YouTube-kanal. Det her er vores første officielle video, og forhåbentlig bliver det den første i en lang række af videoer, hvor vi skal nørde løs om kaniner. Men hvem er vi, og hvad er Den Blå Angora egentlig for noget? Det skal jeg fortælle dig. Min mand Mikkel, han elsker data og IT-systemer. Hej, data er spændende. Ja, det siger han i hvert fald selv. Så derfor så har han uddannet sig til datamatiker, for som softwareudvikler, der bader man rundt i data og IT-systemer dagen lang. Men hvis man er ægte nørd, så stopper interessen selvfølgelig ikke, når arbejdsdagen er slut. Nej, så skal fritiden også gerne indeholde lidt data på den ene eller den anden måde, og det er her, Den Blå Angora kommer ind i billedet. Jeg har nemlig angora-kaniner ude i haven, og hvert år får de unger, og det er super hyggeligt. Men det kan godt være lidt svært at holde styr på, hvem er egentlig i familie med hvem. Så en dag siger Mikkel: måske jeg skulle lave et system, der kan holde styr på dine kaniner. Det er jo spændende data. Og bum, sådan blev Den Blå Angora født. Det er et lille kaninkartotek online, hvor at jeg, så vidt som dig, kan holde styr på alle vores bepelsede familie-kaninmedlemmer. Og nu hvor vi er ved mig, så hej, jeg hedder Ida, jeg er Mikkels kone, og jeg er ikke så glad for IT og data, som han er. Men jeg er glad for kaniner, og jeg er glad for at tage billeder, og så derfor har vi slået os sammen, ham med koden og mig med kameraet, for at lave et sted her på nettet, hvor alle kanininteresserede kan mødes og dele erfaringer og snakke om kaniner. Så hvis du elsker kaniner, eller bare er lidt nysgerrig, så husk at abonnere og smid et like. Vi glæder os rigtig meget til at dele meget mere med jer. Vi ses!